Velkommen til det, du ikke har lært hos lægen. Et rum for nærvær, nysgerrighed og healing. Her åbner vi op for det, der ligger uden for det klassiske sundhedssystem, går tættere på kroppen, behandlingen og mennesket bag. Du inviteres med ind i behandlerrummet og ind i samtale med alternative behandlere, der arbejder med krop, sind, energi og bevidsthed. Samtale om det, der ikke altid kan forklares, men som kan mærkes. Og om det, vi ikke altid får svar hos lægen, men som mange alligevel mærker i kroppen. Mit navn er Judy Jordit Solomon, og jeg arbejder selv med lydhealing og coaching. Læn dig tilbage og lyd med. I dag har jeg besøg af Sol Kito, som arbejder som clairvoyant, healer og mentor. Sol hjælper mennesker med klarhed, både personligt og forretningsmæssigt. Jeg har selvfølgelig glædet mig rigtig meget til vores samtale i dag, fordi jeg oplever, at Sol arbejder med perspektiver omkring intuition, energi, menneskelig indsigt, som mange er nysgerrige på, men som ikke mødte i det klassiske sundhedssystem. Velkommen til dig, Sol. Mange tak, Judy, og tak for invitationen. Det første spørgsmål, jeg kunne tænke mig at stille til dig, Sol, det er, hvordan vil du beskrive din behandlingsform til en, der aldrig har hørt om alternative behandlinger før? Altså, det er meget simpelt, det er jo ligesom at kunne beskrive til personer, ligesom, altså, men når man går til alternativ behandling, så går behandlerne ind og mærker efter, hvad din krop har brug for, eller energierne omkring dig. Og når folk spørger, jamen, hvad er det, du laver? Så siger jeg, jamen, altså, kender du den følelse der med at gå ind i et rum, og så du føler, at der er et eller andet, der ikke stemmer her? Eller, nej, hvor er det en dejlig stemning her. Og det er jo også det, jeg mærker efter i energier hos dig. Så hvis du føler, at du har brug for noget hjælp, for eksempel du er trist, men egentlig ikke kan helt sætte ord på det, men du kommer egentlig med den energi, og det kan jeg jo mærke. Så når folk kommer, enten hvis det er clairvoyance, så stiller de jo ikke lige frem spørgsmål. Det er jo mere mig, der går ind og mærker deres energi, og det er også det, jeg forklarer. Når de så spørger til healing, så er det jo det, healing, det er også at mærke energier. Jeg kan sådan ligesom mærke, hvis det er, at de ligesom når folk siger, jamen jeg har hjertebanken, eller jeg begynder at svede, og det er det samme for mig, det er jo også, jeg kan mærke de forskellige former for energier, der findes hos personen. Så folk bliver jo endnu mere nysgerrige. De stiller jo flere spørgsmål, så når de er nye i det, og ikke har oplevet det eller prøvet det, så er det jo så rart, at når de stiller de her forskellige spørgsmål, så kan jeg jo sådan metaforisk beskrive, jamen det svarer til at gå ind i et rum, og du kan mærke stemninger og energier, og det er det samme, jeg mærker ind i. Så behandlingsformer er jo meget forskellige. Det er jo, hvad personen kommer ind med. Så det er den måde, jeg arbejder på. Og føler dine energier, og hvad du udsender, og hvad der kommer omkring dig. Hvis det er clairvoyance, så er der forskellige informationer. Ja, selvfølgelig. Hvordan foregår en typisk session hos dig? Lad os sige, hvis det er clairvoyance. Når man kommer til clairvoyance hos mig, så selvfølgelig så booker du tiden. Og der beder jeg faktisk folk om at, ligesom at skrive spørgsmål ned. Det er ikke noget, de skal sende til mig eller noget, men at de har dem i hvert fald liggende på telefonen eller på et stykke papir. Så at jeg er sikker på, at de får svar på alle deres ting, mens de er hos mig til en session. Fordi når de kommer ind, så begynder jeg også sådan set at åbne op for, jeg kalder metaforisk igen, deres bog, og begynder at læse i deres bog. Og det er alle de informationer, jeg får fra universet omkring den energierne, og læser om, hvordan de har det personligt, eller deres krop, om hvordan den fungerer, familierelationer, firmamæssigt, og hvor de kommer fra, fortidsmæssige ting. Så alting bliver vendt under en station, og tit så er det altså ligesom perler på en snor, det bare kommer derud af. Og derefter så kan jeg finde på at sige, jamen, har du altså nogle spørgsmål yderligere? Og så kigger det jo selvfølgelig på det spørgsmål. Nej, den har du svar på. Nå, den har du svar på.
Og så er der jo nogle gange, kan de jo spørge mere, end de kom for, ligesom de regner med det, vi spørger om. Så er det jo rart, så kommer det, ligesom det er bare sådan, det breder sig ud, sådan ligesom en vifte af kort, der ligesom bare, der kommer flere og flere ting. Og det er jo dejligt. Men en team er så fint, at folk, når de kommer, fordi der kan nås mange emner inden for en time, men de får mange forskellige informationer, og jeg elsker det, fordi at det gør en opløftet, fordi man får klarhed og ro, og så et syn på, at der er muligheder for en i fremtiden, og jeg har forstået dem, fordi jeg har fortalt dem om deres fortid. Ja, så du har adgang til den der bog, de kommer med. Ja. Hvor finder du den? Jamen, det er jo ret sjovt, for når jeg sidder med mennesker, så er jeg jo nødt til at informere dem om, når jeg sidder med dem, at når jeg kigger på dem, så er det fordi, jeg er inde og kigge i biblioteket omkring den. Så det vil sige, det svarer til, at der er sådan nogle energifelter omkring ens krop, og de er delt op i felter. Så det svarer lidt, ligesom regnbuen har delt op i felter, i forskellige farver, men de her felter, de går mere ud fra dig af, så ligesom hvis det var solstråler ud fra, og så har man de her farvede felter, og det går jeg ind og læser i. Så når en klient sidder foran mig, så forklarer dem, at jeg læser til højre, ligesom man gør i en bog. Altså sådan, at jeg læser over i højre side, det er fremtiden, det er det, vi skal til at læse om, og i venstre side er det fortiden. Og så alt det der omkring, det er så, hvad der foregår lige nu. Ja, så kunne du så finde på at fortælle dem, hvis de er syge, eller om det er nogle ting, de skal være opmærksom på, altså, for eksempel? Jeg får heldigvis, man kan sige, ikke ligefrem den form for information, at folk er syge, men jeg får at vide, hvis der er noget omkring energierne. Ja. Fordi energier, hvis de sådan er sådan lidt i uro, så kan jeg så, altså det får jeg oplyst, kan man sige sådan, så kan jeg jo sige, jamen der skal lige gøres noget ved dine skuldre, fordi den har nogle ligesom inflammatoriske, altså det er irriteret, fordi at du har kommet til at vride den, og så har du ikke gjort eller fået gjort nogle øvelser, eller du ikke lige husker at tage en Ipren for at sådan ligesom kan få ro dine skuldre. Altså nu er det ikke fordi jeg siger, at folk skal tage en Ipren, men jeg siger, at de ligesom skal gøre noget for deres skuldre. Så det er jo ikke, fordi det er noget farligt. Jeg fortæller så bare mere det der med, hvad er der egentlig brug for? Jo, jeg kan finde på at sige, at der er brug for noget magnesium i kroppen, hvis jeg kan mærke, at kroppen, knoglerne mangler noget magnesium. Ja. Så det er jo sådan nogle ting. Jeg elsker, når jeg får de her forskellige informationer. Ja. Der var en, jeg vidste ikke, men det fik jeg ned omkring, det var så her for nylig, det var jo så godt nok gået under healing, at jeg fik duften af svovl. Jeg både dufter, smager og føler og ser ting. Så jeg fik duften af svovl. Og så sagde jeg må simpelthen forklare hende at sige, jeg får oplyst, du skal have svovl. Jeg fik duften af svovl, og så måtte vi simpelthen gå ind og google om det, fordi altså, jeg viderebringer informationerne, hvad der kommer til mig. Og så fandt vi ud af, at det var fordi, at nyrer og lever skulle renses. Så det var sådan en ting, så hun kunne gå hen på sådan en helsebutik, og så få noget svovl til ligesom at spæde til vitaminerne. Ja. Det viser sig også, fordi det havde noget med nyren og leveren, der ikke fungerede rigtigt. Ja. Det fortalte hun så også der. Så det var bare sådan, det passer med, at du skal have noget svovl, så. Ja. Fan var smart. Ja. Hvordan beskriver dine klienter ofte oplevelsen af en session hos dig? Altså, når jeg har haft klienter både online eller hos mig, hos mig i mine lokaler, så efterfølgende siger de bliver helt opløftet. Altså, selvom de måske er kommet ind med en virkelig øvesituation, de egentlig gerne vil have svar på, man finder lige pludselig ud af alt hvor opløftende ting kan være. Altså, det var lidt ligesom at se vejrudsigten, og så okay, der er regn. Men så kan man så huske at have temperfly og regnfrak med, og så kan man godt holde sig ud til at være inde i regnen, fordi så er ikke noget problem. Ja. Og det er jo sådan på samme måde, at en session også gør det, så jeg opløfter folk, eller fortæller, at nu er der de her ting, der kommer til at ske, eller du sidder i den her situation nu, og det er rigtigt nok, du bliver hørt her, og det er dejligt, du kommer ind og får det sådan bedre ved at få at vide, at det er rigtigt, det du har følt. Så de bliver opløftet for ro og klarhed, altså ligesom, yes, at det er rigtigt, hvad de har mærket. Så folk er glade og overrasket, og dem, der for eksempel
ej, jeg får aldrig en kæreste, eller jeg bliver aldrig forældre, eller, og så efterfølgende, så skriver de så og siger, jamen, jeg blev gravid, og jeg fik bare en kæreste, som du sagde. Og sådan noget. Så man ikke noget, hvad jeg sagde. Det var det, der kom ned. Ja. Så det er jeg glad for. Ja. Klart. Hvad oplever du, at mennesker får gennem dit arbejde? De fleste får virkelig så mange værktøjer, som tilhører dem, men jeg lægger frem til dem, og så siger jeg, de her ting kan du bruge, og hvis du har lyst til at bruge dem, fordi jeg skal jo ikke tvinge folk til noget, jeg kommer jo bare og fortæller, hvad der er, og så bliver de jo helt opløftet af det, hvis man sige sådan, og så arbejder de med de her værktøjer. Så de laver en videreudvikling af sig selv, så når folk går derfra, så har de jo nogle flere tiltag til deres liv og forståelsen for dem selv, mere aha-oplevelsen. Hvad kunne de der værktøjer være, til eksempel? Det er for eksempel forståelsen af familiedynamikker. Med at ligesom sige, jamen, hvis det nu er en mor, der er sådan, hele tiden vil gerne have opmærksomhed, sådan med at ligesom sige, jamen, og det er den energi, jeg får hende omkring det, at sige, jamen, prøv, altså, du skal også se fra din mors synspunkt, der er jo de her ting her, der sker omkring hende, og hun føler sig lige pludselig ikke moragtig længere. Hun føler sig forladt, og hun plejer jo at sørge for jer alle sammen, og nu er du der ikke længere. Ja. Og det er jo ligesom at sige, og husk at vende det mindset, så de går ind i frem med nogle værktøjer, ligesom, sådan har jeg sgu da ikke lige set på det. Men det er jo ikke noget, de har fortalt mig, det er jo nogle informationer, jeg har fået ned, så det er rart at kunne videregive den her information, så at de får det bedre i familiedynamikken. Og lige pludselig så bliver det sjovere at komme med til familiearrangementer, fordi, det er rigtigt nok, det er jo fordi, at hun egentlig føler sig ensom. Og så, det er jo rart, at det lille, altså det lille hjælp på det, og dem, der bliver ved med at også tænke negativt, og selvfølgelig skal vi også have lov til at være ked af nogle ting, og tænke negativt. Men det er ikke meningen, at man skal dyrke videre på den. Altså holde den ved lige. Altså hvis vi får et sår, metaforisk, hvis vi får et sår på benet, eller så slår os, så sidder vi ikke og begynder at pille skorp med, og så bliver vi med at vedligeholde det. Ja. Så lader det jo helst være. Altså renser det selvfølgelig og siger au, og indtil sådan de her beheler putte plaster på, og så når det nu trænger til luft, så lad det blive helt og blive til et ar. Men videredyrk det, som jeg siger, det er jo der, hvor jeg fortæller folk, at du lige gør de her ting der. Hvis du nu gør anderledes, så klarer det mere op. Så sker tingene hurtigt. De heler hurtigere. Ja. Så det er det værktøj, man kan give. Klart. Det er måske lidt, eller det du har svaret med at stille det på en anden måde. Hvad kan din behandlingsform give mennesker adgang til eller forståelse for? Behandlingsform er jo altså virkelig også en selvudvikling. Man kan sige, når man går til klaviance eller healing, så er det en hurtig access til dig at få hjælp. Og jeg synes, det er fantastisk, at folk også kan have mulighed for at gå til psykologer og psykiater eller andre behandlere og fortælle ud om tingene. Men nogle gange er du slet ikke helt klar over, hvad det er, du kommer med. Så ved at gå til en klaviance, så kan du hurtigt få værktøjer til, jamen du kan gå den her vej, du kan tage fat i de her værktøjer, du kan få de her selvhjælpsbøger, og læse op på, så det lærer det endnu bedre at kende værktøjerne. Ellers så kan man jo også tage et mentorforløb hos mig, hvor jeg kan hjælpe den og holde den ved lige. Træning med det. Og kropsligt, det der med at lytte mere til din krop. Altså vi er udstyret med alarmklokker på vores krop. Ja. Altså, hvis der er noget, der er ømt, så giv det fokus, og ligesom, hvad er det, hvorfor skyldes det? Og det er jo, der er mange, der går rundt og ikke tænker, det er lige meget, det skal bare lige drukne i smertestillende. I stedet for at se, jamen, hvad er det skyldes? Eller også, at de kan fornemme det, men at de ikke måske lytter til det. Ja, nemlig. Præcis. Klart. Hvilke mennesker finder typisk vej til dig? Jeg har mange forskellige typer mennesker, og jeg har det med, det er faktisk rigtig mange, hvor det er med, jeg har ikke fundet mig en kæreste, eller jeg kan ikke blive gravid, og, eller jeg har fået at vide, at jeg ikke bliver gravid, eller hvorfor bliver jeg ikke gravid? Og de type mennesker har jeg virkelig stødt på ret mange af, og jeg vil så sige, at det at kunne
berolige dem med at sige, jamen der er her om ikke så længe, så ligger der en partner til dig, så jeg kan mærke energien omkring en partner. Men så kan jeg også sige, men fordi du spænder ben for dig selv, lykkes det ikke at løbe derhen og få fat i den partner, fordi du lige skal have fikset de her ting, der er ligesom se på det her. Og det er jo klart, at hvis du bare står stille, så sker der ikke noget. Og der er nogen, der bliver ved med at blive der. Ja. Så de mennesker, jeg har hjulpet, der er ret mange, hvor at det har været med kærlighedsrelationer. Hvorfor får jeg ikke en? Og så får de faktisk, jeg har fået nogle tilbagemeldinger, hvor det var sådan, nu har jeg ham, eller nu er jeg blevet gift, og nu har vi fået børn, eller barn, og så går der ikke så lang tid igen, så er vi gravid igen. Så det er sådan pseudotvillinger, som det hedder, ikke? Lige efter hinanden, Dollar bliver færdig med sin barsel, så bliver gravid igen fra at tro, at man ikke kunne blive gravid. Ja. Så det vil sige, mange af de typer, der er kommet ind, har været noget af den der, og så er der også forretningsmæssigt, er der også det med at få hjælp i deres business, hvor jeg har hjulpet dem med det. Så det er virkelig en blandet landhandel, og jeg elsker at have alle de her forskellige typer. Nu har jeg også selv været i mange forskellige brancher, så både restaurationsbranchen og stewardess og bilbranchen og model og sunget og dannelse og sådan. Så jeg kender rigtig mange brancher, mange typer personligheder, så jeg elsker jo at blive sådan mættet i at kunne hjælpe med forskellige typer. Ja. Så de værktøjer, de giver dem, så er det også fra alle de erfaringer, du har fra de forskellige det er det nemlig. Background. Så jeg har en masse erfaring at kunne give videre også. Ja. Så det er ikke bare, at jeg ligesom siger, at du har det her i en klaviancesession, men jeg også giver værktøj til, at de ligesom kan komme videre derfra. Ja, til eksempel, hvis de ikke har nogen kæreste, at du ligesom beder dem om at være lidt mere aktiv med ud og... Ja, eller i hvert fald for at arbejde med deres, der er specielt selvværd, ikke? Eller at de virkelig tror, at de er en rigtig god passion. Undskyld, men jeg griner lidt, fordi at de bare siger, jamen jeg gør alle de rigtige ting. Nej, du retter på folk. Og det er jo ikke lige, altså du ser kun de negative ved din partner, eller dem du møder, hvorfor han den skjorte på og sådan noget. Så det er jo ikke en positiv fremgang. Nej. Okay. Så det var meget rart at ligesom kunne sige den. Ja. Hvis det er forretningsmæssigt, hvilke temaer eller udfordringer kommer de klienter ofte med? Der er for eksempel dem, der gerne vil åbne en business, og ikke tør, fordi nu sidder de og har et helt normalt job, men jeg har så meget lyst til at være entreprenør. Så kommer de, og så får den her sparring. Også så ligesom vi kigger også ind i, at vil det være et godt tiltag for dig, altså nu, eller skal der lige ventes lidt? Ja. Og der har der været nogle af tilfælde, hvor ligesom at sige, det er ikke lige nu, men om 4 måneder, så skal du se på det, fordi der passer det ind sådan rent tidsmæssigt. Ja. Så de ikke presser på noget lige nu og kæmper, så vil du stå stille i 4 måneder, før der kommer hul igennem. Præcis. Og det er sådan nogle ting, der er fantastiske med at sådan kunne bruge den erhvervsmæssige erfaring i det, at ligesom sige, jamen, du kan ikke pushe på nu, fordi først om 4 måneder det bliver frigivet. Ja. Og det er interessant. Det er så interessant, at jeg elsker det. Og sådan, nu gav det mening. Der er også nogen, hvor erhvervsmæssigt, når de skal finde ud af, hvad der er egentlig galt i firmaet. Altså, hvorfor jeg føler, at jeg gør alle de her rigtige ting, og så sker der sådan en hel masse tiltag, hvor der bare sådan, nej, det gør du ikke. Fordi derovre, der skal lige fikses det her. Du har ikke lige helt styr på den her. Altså, så jeg kan gå direkte til kernen med det samme, på grund af klaviancen. Ja. Og så sige, at erhvervsmæssigt skal der løftes derover det hjørne, og det her skal du se mere ind i, og begynde at arbejde lidt mere bredt. Ja. Så det er meget fascinerende, fordi nogle gange, så ved jeg slet ikke, hvad jeg sidder og beskriver, hvis det er en branche, jeg ikke har været det, for eksempel shipping eller noget, så ved jeg jo ikke rigtig noget om shipping, men så får jeg de her forskellige informationer, jeg skal viderebringe. Ja. Så det er ret interessant. Ja, det er det. Wow. Ja. Men hvad tror du, mange misforstår omkring dit arbejde?
Altså, der er jo nogen, der bliver skræmt af det. Altså, de misforstår det og tænker, det er hokus pokus, og så sidder man og skal lave røgelse og knogler og læse tebreve eller kaffekrums. Og det er der sikkert også nogen, der gør, og er pisse dygtig til det. Det er så ikke det, jeg gør. Du sidder jo næsten sådan og til en samtale her. Men og så er der de mennesker, altså jeg vil sige, dem, der er så begejstrede, ligesom at vide mere, og nysgerrig på det, og hvordan gør man det, og der elsker jeg jo også at kunne sige, jamen, du gør det jo egentlig selv, du skal bare forstærke det mere, og lytte til det. Altså, det er jo en ren energi, det er en intuition, som vi tapper ind i, helt rent. Altså, når jeg siger tapper ind i, det er jo det, vi kalder mavefornemmelse. Du kan lytte til din mavefornemmelse, eller lytte til din indre stemme. For den er ren, den kommer prompte. Det er jo så din hjerne, der tager over og laver en Pac-Man, som jeg kalder det. Egoet, der siger, nej, det er tykke. Nej, er du nu sikker? Er du nu sikker? Og det kunne jo også være. Og sådan, nej, spyt ud. Hold den rene linje åben til din gave, som vi er født med. Og kunne mærke og sige, jamen det stemmer, eller det stemmer ikke. Eller jeg har virkelig brug for at gøre det her. Og det forklarer jeg folk. Så det er, når de bliver nysgerrige på det. Ja, godt. Hvis nogen er nysgerrig, men også skeptisk, hvad vil du ønske, de vidste? Jeg har lært af erfaring, at nogle mennesker, som er skeptiske over for det, jamen, det er også okay. Det ved ikke bedre, og de skal også have lov til at være skeptiske. Men at jeg har sådan for mig har jeg den overbevisning på et eller andet tidspunkt, det håber jeg for dem, at på et eller andet tidspunkt i deres liv, at de ligesom får en åbenbaring, ligesom et aha, ligesom, når det var det, altså de knækker koden til dem selv, og finder, når det var det, jeg skulle lytte til, så jeg ikke skulle kæmpe så meget. Så når folk er skeptiske, så lærer dem være det og sige, det er okay. Jeg skal ikke gå over og sige, nu skal vi være bedste venner, og du skal nu høre, hvad jeg siger. Nej. Og så er der dem, der er helt for det, og kan blive lidt for meget, altså glad, og nej, jeg fortæller noget mere, hvor jeg så også husker at klæde dem på til, at det er ikke noget, du skal være afhængig af. Det er meningen, at du selv skal lytte til dine egne ting, og stole på dem. Så du er selvfølgelig meget velkommen til at få en klaviancesession, men det er også vigtigt, at du kommer hver anden uge, fordi det er jo meningen, at du skal lære selv at mærke din egen intuition og blive stærkere. Ja. Og mærke dine indre GPS'er. Præcis. Men hvordan fandt du selv vejen til den her behandlingsform? Jeg har jo efterlevet den, eller levet med den hele mit liv. Jeg var så bare ikke klar over, at det var det, jeg gjorde. Med kvæg med hele min barndom. Altså, hvor jeg er blevet nægtet en masse ting af familiemedlemmer og venner. Og når jeg siger fornægte en masse ting, det er alt fra alkohol i familien, eller skænderier, eller min fars selvmord, som jeg så, hvor jeg blev nægtet i, at det så jeg ikke. Og det er ikke klaviance så, men det så det in real life. De ting, det har jo været sådan nogle ting, der har gjort, at jeg har jo kunnet mærke ting. For jeg vågnede jo midt om, undskyld, når jeg kunne tusse af den. Jeg vågnede midt om natten, jeg var 8 år gammel, og lige pludselig rejser jeg mig op, og så siger jeg skal ud her. Altså, jeg skal ud på terrassen, og så er min far, han hænger der. Så det der, jeg har jo været så stærk i min intuition, min klaverante evne, og jeg brugte den hele vejen igennem. Min mor gik jo, altså hun blacked out, altså ikke lige der var hun jo i gang med at skære ham ned, og naboen holdt min fars krop. Altså alle de her ting, er jo ting, jeg har set, men min intuition, min følelse omkring det, var, at jeg vågnede egentlig op og gjorde de her ting. Ja. Efterfølgende, altså dengang fik man jo ikke psykologhjælp eller krisehjælp eller noget som helst. Det var slet ikke tale om, så min far blev kørt afsted. Og min mor, altså hun blev bare efterladt. Så de her ting, der skete omkring det, der var også kunne mærke med mors energi, hvad hun faktisk ikke spiste og alle de her ting, så jeg fik faktisk tvunget mad i hende, ved at sige, at hun skulle spise. Ja. Men det ville hun ikke. Altså, den sagde, nej, det er lige meget, I børn skal spise. Og så sagde jeg til min søster, at du må ikke spise, før vi ser mamma spise. Og igen, min intuition var med ind. Jeg var hele vejen rundt, mærke, føle, få informationer, hele vejen igennem, omkring barndom, min ungdom, mit voksenliv.
og har sparet eller hjulpet veninder, når der har været nogle ting, og ligesom, det der skal jeg passe på. Men når der drejede sig om mig selv, var jeg jo blevet udvisket af de voksne, der sagde, at det passer ikke, det har du ikke set. For eksempel, jeg siger, at jeg så med det med min far, ikke? Eller med min mors liv, eller min søster og min faste onkel. Og sådan. Altså, så din GPS var rimelig udviklet allerede, da du var 8 år? Ja. Både udviklet med både empatien, men også intuitionen. Altså den klaverante evne der, også empatien i at skulle hjælpe. Ja. Var det på et tidspunkt i dit liv, hvor du mærkte, at det her var dit kald? Ja. Jeg vil sige, da jeg flyttede til Spanien, jeg boede i Spanien 4,5 år, og åbnede en café dernede sammen med min daværende mand. Vi er så skilt i dag. Ja. Dernede, der blev det banket på. Altså ligesom, at nu skal du gå den her vej, uden jeg havde lyst til det. Ja. Altså, det var ikke lige det, jeg havde forventet, men jeg blev guidet til at skulle gå hen til min første time og skulle have yoga, som egentlig var ret forstyrrende, men det kunne hun jo selvfølgelig ikke vide, fordi jeg hørte alle de her stemmer, og nu lyder det som, at jeg er til den lukkede afdeling, men jeg hørte de her stemmer, som egentlig ikke var mine stemmer, og der var ikke nogen i lokalet, der sagde noget ud over yogalæreren, der selvfølgelig sagde, breathe in, breathe out, og puste ud og puste ind, og jeg kunne slet ikke finde ud af det, fordi jeg tænkte, hvad sker der? Hvem er der snakker? Og det var sådan set, det kom energimæssigt fra min yogalærer. Og jeg blev ved med at få informationer om, at jeg skal sige det til hende. Sige det til hende. Og jeg tænkte, hvad er det, jeg skal sige til hende? Du skal sige det til hende. Så efter den her meget kaotiske, for mig, yoga-team, går jeg så ud på parkeringspladsen, og så ser min yogalærer i gang med at sådan låse sig ind i sin bil, og så siger hey, jeg har en information til dig. Vil det være okay, jeg siger det til dig? Ja. Og sådan, det er fordi, jeg bliver ved med at få at vide, at jeg skal sige til dig, at der er ikke noget galt med dig. Altså, dig og din kæreste, der er ikke noget galt med dig. Det er din kæreste, der er noget galt med. Ja. Og så var sådan, og det er det, jeg skulle sige til dig. Så du skal ikke være ked af det. Det er din kæreste, der er noget galt med. Og så spurgte hun så mig, hvad er det? Altså, hvad handler det om? Hvad handler det om? Altså, har han en anden kvinde? Og så sagde jeg, nej, det har han ikke. Men den næste stemme, der var der, eller næste sætning var der, nej, mand, sagde stemmen. Og jeg stod der, jeg stoppede den information, jeg havde fået der. Jeg havde jo ikke lige lyst til at stå der og sige, nej, men det er en mand. Nej, han vil have en mand. Ja, så det vil sige, jeg sagde jo klart nej til, om det var en anden kvinde. Men der kom jo en anden sætning yderligere. Ja. Den stoppede jeg så. Og så siger hun, at hun skulle jo videre til San Pedro og undervise sig, om vi kunne mødes. Altså hun ville meget gerne mødes. Og så fik jeg videre de her, mine guider, at jeg skulle sige ja. Altså du skal sige det til hende, du skal sige det til hende. Og jeg var sådan, nej, jeg siger ikke til hende. Altså jeg havde diskussionen i hovedet, og det nej, jeg siger ikke til hende, det var en mand. Ja. Så jeg havde nogle... Jeg blev skubbet ud af dem, hvis man sige sådan, at jeg skulle bare give de her informationer, og vi mødtes så på en strandbar, eller strandcafé. Ja. Og inden da har jeg jo kastet vand i hovedet for ligesom at diskutere med dem, mine guider, og sige, nej, det gør jeg ikke, jeg siger det ikke, jo. Og det bliver jeg siger, jo, du siger det så. Og så satte jeg ned og tænkte, okay, værste case scenario, det er, at hun kan skælde mod og sige, at jeg er dum, eller et eller andet. Og sådan det. Så er jeg blevet lettet, men sagde det. Og så kom der en talestrøm af masser af informationer omkring hendes kæreste, og omkring hende, og hvordan deres forhold var, og hvordan de faktisk elskede hinanden som søskende. Det var så smukt. Yeah. Og de har bare svært ved at give slip på hinanden. Han var så ikke hoppet ud af skabet endnu. Han har ikke turet det. Altså, han vil ikke erkende det. Han har gjort sig så meget til mand. Yeah. Men faktisk siden barns ben har han været til mænd. Det er synd. Altså, så jeg var sådan helt ondt, da jeg gik ind af ham, fordi hvordan han har kæmpet med det. Ja. Og forklarede han det. Og sagde, og du skal faktisk hjælpe ham med at hoppe ud. Ja. Og så jeg håber, du finder mig. Og fortæller mig det lige meget, hvor jeg er henne i verden. Fordi nu boede vi jo i Spanien. Ikke? Det kunne være, at vi flyttede igen, jeg vidste ikke. Men jo, det vidste jeg godt. Men så der sagde hun, det ville hun gøre. Efter 4 måneder, så tog hun og lavede sådan parkering, det der rigtig typiske spanske, hvor man bare sætter nødkatastrofen på midt på vejen. Yeah. Og så løb ind til mig, jeg havde en café i Spanien der, og så løb hun ind til mig og sagde, så han hoppet ud, jeg er så glad, og de var bare så lykkelige. Altså, så de havde en anden form for kærlighedsforhold til hinanden, fordi de havde det her søskenforhold, og de var frustrerede over,
de ikke kunne forstå, hvorfor de ikke kunne fungere som par. Men han Ja. var jo til mænd. Ja. Så ja. Så var det godt, du havde den der yoga-lektion den dag. Ja, jeg har så ikke været hen og haft yoga siden, men altså. Helt klart. Hvad har din egen rejse betydet, den måde, du arbejder på i dag? Min egen rejse har været så dyb, så bred, så vild, at det har gjort mig til den, jeg er i dag, og har virkelig et kæmpe stort bredt perspektiv til, hvad jeg arbejder med, og kan hjælpe de klienter, jeg har, der kommer ind til mig. Det har hjulpet mig så meget til at forstå det usete, som jeg skal beskrive videre til andre. Alt fra narcissisme til vold, til at ikke have børn, til kærestesorg, til at blive undertrykt. Altså alle de ting, og erhvervsmæssigt med at bygge business og turde springe ud i ting, det har jeg jo gjort også. Men når en person kommer ind, så de fleste mennesker har jo kun én uddannelse, eller de har taget nogle uddannelser, og så har de kun en type job, og det er det, de så fortsætter med, men måske har et kald til noget andet. Ja. Og på grund af, at jeg har den her brede vifte af livserfaring, energimæssigt også livserfaring, kender alle de her forskellige strenge, lyden af det, hvis man siger det sådan, så ved jeg, hvilken melodi de kommer med. Jeg kender deres melodi, fordi jeg spiller melodien for dem. Ja. Metaforisk, ikke? Ja, selvfølgelig. Ja. Hvad fascinerer dig stadigvæk mest ved det her arbejde? Altså, det der er ved det, det er, at fakta-delen er jo, det kommer først senere hen, når man får faktaerne. Jeg vil jo så gerne have, så kan vi ikke bare skynde os, så hun kan blive glad, eller kan vi ikke bare skynde os til, så han kan blive lykkelig, men det er jo sådan, altså, vi ved jo, at tingene kommer, når det skal komme, og det er det. Jeg vil jo helst gerne, at alle folk havde det fantastisk med det samme, og jeg gør da mit tiltag for, at i hvert fald, at de kan blive højnet af energien og fortsætte videre derfra og tappe ind på den og selv holde den ved lige. Ja. Og det, der er ved det, det er, at jeg synes, det er ærgerligt, at der er ikke så mange, altså der tør altså at sige, at stå ved det. Men det er heldigvis blevet bedre. Og det er blevet mere og mere brugt erhvervsmæssigt, at man godt kan bruge klaviance, eller det hedder spirituel mentor, eller coaching, fordi der er nogle firmaer, der helst vil have, at det hedder spirituelt, eller coaching i stedet for, eller mentoring, i stedet for, at man går til en klaviant. Så, men det er også okay. Det er også okay. Så længe at vi er begyndt at starte med at acceptere at sige, ja, det er faktisk en naturlig del af os alle sammen. Ja, præcis. Kan du huske et møde eller en oplevelse med en klient, som virkelig gjorde indtryk på dig? Jeg har haft mange. Altså, jeg... Okay. Hvem kan virkelig gøre indtryk på mig? Altså, det vil... Ja. Den, der virkelig gjorde indtryk for mig, det var, og den var så ekstrem, for det var først efter 1,5 år, jeg fik at vide, hvad der var sket. Fordi jeg sidder, og på det tidspunkt, der havde jeg faktisk 2 business. Jeg arbejdede med negle, men jeg lavede faktisk også klaviance, samtidig med, at jeg lavede min negle. Ja. Så altså, man kan sige, jeg laver 2 behandlinger af en. Men for mig var det jo naturligt at hjælpe og aflevere, eller give informationer, dine informationer. Ja. Så sidder jeg sådan set med en klient, og så siger jeg bliver simpelthen nødt til at stoppe det med neglene, og så sidder jeg og laver det, og forklare, at det var vigtigt, at hun var klædt på til, at hendes bedste veninde ville dolke hende. Eller stjæle hendes business. Og det var jo selvfølgelig svært for hende at sige, men det var også svært for mig at skulle sige. Og det var igen en talestrøm, der kom, om hvor meget hun skulle tage højde for, og hvad hun skulle huske at sikre. Altså, for det var jo hendes. Det var helt og holdende hendes brand, det hele. Ja. Men det var sådan ret uhyggeligt at få det her. Altså, det var uhyggeligt. Det var sådan
jeg synes, det er super jo at finde ud af, at der er en veninde, der er sådan der. Og alle de informationer væltede ud, og jeg tror, den her nej, heldigvis var der ikke nogen nej-klienter bagefter, men den her session tog ret lang tid, fordi det var meget detaljeret. Og omkring, hvordan at veninden så, om ikke så længe, på grund af det, ville få sig et barn, og det her barn, derfor vil hun ikke fortsætte med at lave det her chikanering. Og hun skulle huske at tage højde for de her ting, min klient, og hun skulle gøre de her ting, og der var rigtig meget. Så, og da der var gået 1,5 år, hun boede i udlandet, den her klient. Ja. Og hun ringede, og så sagde hun ville gerne mødes med mig. Så jeg tænkte, nå okay. Og hun ville have en kop kaffe, og hun skulle lige fortælle mig noget. Og så kommer hun, og så siger hun de her, at alt det, jeg havde sagt, var sandt. Og hun havde kottet veninden. Ja. Hun fandt ud af, hvor meget hun havde stjålet fra hende, økonomisk. Ja. Og har gjort en masse tiltag, og jeg havde lige fået afsluttet en retssag, at fordi hun havde sikret sig, så havde hun sit eget brand stadig. Og information omkring, at hvorfor veninden stoppede med at hive, fat i hende mere, var fordi hun var blevet mor og havde fået en søn. Og det var de informationer. Og der gik det op for hende, det var altså alt det, jeg havde sagt. Ja. Så det var virkelig en wow, altså det var jo en at hjælpe mod en katastrofe. Altså, det var jo hele hendes livsværk. Ja. Da vi havde blevet taget fra hende. Præcis. Så hvordan? Altså, det var voldsomt, og det var jo virkelig taknemmelig for. Altså, sådan at kunne hjælpe med. Og så også dem, der selvfølgelig, nu havde jeg en, der fik at vide, at hun overhovedet ikke kunne blive gravid, hvor jeg ligesom fik information, jo, det kan du faktisk. Og det gjorde hun så også. Altså, men det var, fordi hun var blevet opereret et par gange, og der var det her, hvor at, der var det imod. Sådan var der blevet sagt, men hun blev naturligt gravid. Ja. Men det er også godt, at de lytter til de råd, du kommer med. Ja, altså, og jeg har også haft nogen, der ikke har lyttet. Og det var sådan, når jeg siger det med energimæssigt, hvor jeg har ligesom sagt, jamen du skal lige tjekke dit helbred. Altså du skal lige have bare tjekke op på det, og der vendte personen så tilbage, at jeg tænkte bare, det var lige meget. Og så vender sig tilbage, og nu har jeg så lige fået konstateret, at de ikke havde så godt i kroppen. Ja. Og det kunne lige have haft styring med, hvis de havde gået til tjek dengang, og nu var det så blevet værre i kroppen. Men selvfølgelig, jeg vidste så heldigvis, at det kom til at gå godt. Det var en klient, der havde fået konstateret brystkræft. Men der var jo energimæssigt, der var nogle unuder i det. Det var ikke, fordi jeg fik oplyst, der var brystkræft, men, men det, der var fantastisk ved det, at det var, at endelig var hun så gået hen. Men det var lang tid efter. Ja, det var et halvt år efter. Så, og så var hun så sød og skrive og sige, godt, tak for det. Og der kunne jeg så heldigvis også sige, at det kommer til at gå godt, og det er det også. Men hvad er noget af det mest rørende, du har oplevet gennem dit arbejde? Det er at se folk blive gift og få børn. At de sad for nogle år siden og var ulykkelige over at ikke have en partner og ikke have en familie, til at de lige pludselig står i det hele. med det hele. Og hus og have og hund og den skønneste partner, altså og børn. Jamen, det gør mig så glad. Det gør mig så glad. Eller dem, der simpelthen ikke føler sig, at de tilhører altså et bestemt sted, og de så har ture at tage spring, og sådan, man kan jo næsten sige solo også, faktisk flytte til udlandet, og har en karriere der. Altså, jeg elsker det. Så for at vide, kan du huske dengang, du sagde det? Nej, de har haft mange klienter. Ja, så jeg havde en, der sagde, jamen, du sagde, at jeg ville komme til at arbejde på en ambassade, og det var sådan bare sådan, nå okay, jamen det ved jeg ikke. Altså, jeg lukker jo ned, altså når du går, så tager du jo bogen med dig igen. Ja, præcis. Så det var sådan, nej, jo, og så kom jeg til at arbejde med det, og jeg fik mig en mand, og blev gift, og jeg bor faktisk i udlandet nu, og jeg skulle bare lige se, hvad vi gør angående det her. Så hun havde bestilt en ny
session, og det var sådan noget med 5 års interval. Wow. Så det var sådan helt, Vildt. wow! Ja. Ja. Så ja. Ej. Hvad håber du, at mennesker tager med sig, efter at de har mødt dig i dit arbejde? Jeg håber, at de tager med sig de værktøjer, der er blevet givet til dem. Altså, og informationer. Og det er det gode ved det, for jeg beder faktisk folk om at optage en lydfil. Fordi det er så mange informationer. Ja. Og så kan de altid sådan ligesom lytte til det frem og tilbage. Mm. Og så at gøre brug af de værktøjer, eller forståelsen for, hvad der egentlig bliver sagt. Ja. Og jeg ønsker, at de kan være selvregulerende, selvfungerende i det, der hedder intuition. Altså virkelig føle efter, hvad har jeg behov for, uden at være egoist, selvfølgelig. Altså, men selvkærlighed. Ja. Og være loyal over for det, og være ordentlig over for dig selv. Ja. Så det, at de giver sig selv kærlighed, Ja. og er blevet opløftet, og tror på, at tingene kan lykkes. Det er også, at de kan lytte til det igen. Ja. Fordi så kan de se, hvor meget de har flyttet sig faktisk. Præcis. Eller sådan, hvor meget deres liv har ændret sig nu. Ja. Er det noget, kroppen eller mennesker ofte prøver at fortælle os, som vi ikke lytter til? Ja. Det er det så tit. Altså, kroppen er den lækreste slæderhank. Ja. Så når jeg siger, at hvis vi har skavanker, så er det jo, fordi vi skal huske at kigge ind i det. Altså selvfølgelig, hvis du har trænet hårdt og gjort noget forkert, så er det noget andet, så en anden form for, kan man sige, kroppens slæder. Ja. Men det der med lige pludselig ud af det blå, at du får noget smerte. Altså, så kan man sige, det kan man selvfølgelig se, om det bliver en tarmsbetændelse eller noget. Men det der med, at du har ondt i maven. Ja. Hvad er det egentlig? Hvorfor bliver jeg skal til fest her senere i aften, men hvorfor har jeg ondt i maven? Hvorfor har jeg lyst til at kaste op? Nej, nu er jeg syg. Og det er jo kroppen, der sladrer. Ja. Der egentlig siger til dig, at du har jo egentlig ikke lyst til at tage til den her fest. Hvorfor gør du det? Og det er jo lyt til det. Og gerne komme det i forkøbet og sige, jamen, jeg kan mærke, jeg har ikke behov for at komme til fest lige nu. Altså, jeg skal blive hjemme, for jeg vil gerne bare have mig tid. Når du ikke lytter til det, så kommer man bare så på. kommer det, så sker der noget med kroppen. Så begynder den at fortælle dig, hallo, bed om. Du skal ikke tage afsted. Du vil jo ikke. Nej. Så det er jo det, der er fantastisk ved det, med kroppen. Prøve at fortælle ting på den måde der. Ja, klart. Så vi ikke når at blive syge, hvis vi ikke bare lytter til den. Ja, nemlig. Og presser os for meget. Det er jo også derfor, folk begynder at få stress. Eller ikke forstår det. Eller depression, fordi de ikke har lyttet til kroppen. Altså lyttet til sig selv først. Så kommer det næste step, så begynder kroppen at se fra. Og så kommer det værre ind i den her sådan sluse, at til sidst så siger kroppen fra på en forkert måde. At den ligesom slår ned og siger, nu får du en stressfaktor eller en depression i stedet for. Ja, fordi du ikke lyttede til din krop. Eller var loyal over for dig selv og sige, jamen, jeg har faktisk ikke lyst til det her. Ja. I stedet har man bare pleaset alle andre. Og prøve undskyldning og sige, ja, men det var også fordi, at de har brug for, som, hvad med dit behov? Hvad har du brug for? Ja, præcis. Ja. Hvem tror du især kan have glæde af din behandlingsform? Alle. Faktisk alle. Altså dem, der har svært ved at sortere fra i, hvad er mit, hvad sker der i min krop? Altså der ikke har fundet ud af, at kroppen har flere forskellige signaler. Det har hovedet også. Så det behøver ikke være en stor pærevælling, nu skal man sige sådan. Det er forskellige substanser, der skal tages hul på. Ja. Og de mennesker, som står og har virkelig alle de her, kan man sige, garnnøglen, den indviklede garnnøgle, har brug for ligesom at komme ind til sådan en som mig. Fordi at jeg kommer lidt hurtigere, shortcutter, skal man sige, sådan hurtigere ind til informationen, fordi hvis du ikke engang ved hovedet og hale, hvad du har brug for, fordi den her garnnøgle er fuldstændig helt indviklet, så er det meget godt at lige komme med det her strikketøj til mig og ligesom sige, okay, vi tager en snor ad gangen, og lige og trækker lidt ind, og så når vi kommer dertil, så løsner vi en anden.
Ja. så jeg ligesom guider dem på den måde. Så at folk, der simpelthen ikke kan finde hoved og hale i dem selv. Også folk, der er ved i gang med at starte business. Ja, og så dem, ja selvfølgelig, og dem, der har i gang med at starte business, eller har brug for at blive opløftet. Dem, der har brug for nogle nye værktøjer. Jeg har jo i mit mentorforløb, har jeg folk, der har brug for nye værktøjer, så er de bare været skide gode til at lytte til dem selv, og jeg synes, det er så fedt at have den til det. Så gjorde jeg det her. Ej, hvor godt! Altså, så der bliver både brugt mentordelen, men også klaviancedelen til at ligesom sige, jamen så mangler du bare lige dreje en lille fin justering der, og så er du der sådan. Altså, det er fedt, når de virkelig selv får optur over, hvad de egentlig har gjort. Ja. Altså, stolt over dem selv. Det gjorde du sgu, det var ikke mig, der gjorde det. Nej, det gjorde det. Præcis. Elsker det. Fedt. Hvis lytteren sitter lige nu og er nysgerrig, hvad vil du sige til dem? Altså, hvis de er nysgerrige på mig, så kan de gå ind og læse på min hjemmeside. Hvis de er nysgerrige omkring at prøve de forskellige ting, så er det jo vigtigt, at de kommer ind med åben sind. Fordi hvis du kommer med armen over kors, så er du ikke særlig modtagelig. Det er jo det samme i verden, når man taler med folk foran en, der bare står stoneface og har armen over kors. Så føler man ikke særlig velkommen. Nej. Og du er så heller ikke særlig modtagelig. Nej, præcis. Så som person, så er det jo det der med, at hvis man har lyst til at være nysgerrig på det, så bare sige, jamen godt, så laver jeg en lille investering i mig selv. Altså ligesom man går til sådan en wellness-massage, så er det en wellness for psyken, så det åndelige jeg, intuitionen, for at få nogle værktøjer med. Hey. Ja, eller lige få deres bog læst lidt. Ja, deres dagbog, så vi oversætter for dem, og ligesom siger, yay, eller gå den her vej, at det her ligger til dig. Ja, helt klart. Hvor kan man finde dig, hvis man vil gerne lære mere om dit arbejde? Altså, jeg er på de forskellige sociale medier. Så det er både Instagram, og så er det Facebook, og så har jeg min egen hjemmeside, som jeg har som min platform til at køre med. Hvad hedder den? Solkito.dk. Ja, så der kan man finde det. Og der kan man jo selvfølgelig se og læse omkring de forskellige behandlingsformer, eller nogle oplevelser, jeg har haft. Jeg har også holdt foredrag, og sådan, det har også været ret interessant at skulle holde foredrag og forklare om det med intuition eller klaviance, hvordan vi bruger den. Ja. Eller healing, hvordan den kan også bruges. Jeg laver så også husrensning. Kan du ikke fortælle lidt mere om det? Ja, husrensning, det er, hvor at jeg ændrer på energierne i hjemmet. Og så det bliver mere roligt. Der er nogle hjem, hvor man føler bare, at der er sådan, man bliver mødt af en kold mur, eller uro, eller der er noget mørkt. Altså, man kan ikke forklare, hvorfor. Det gør jeg så ind, altså en rydder op i sig. Eller at man ikke har lyst til at være der. Ja, præcis. Eller man faktisk bliver skubbet til, eller der er ting, der falder ned. Og det er jo forskellige ting, der er det. Så der er jo igen, ligesom kroppen har mange forskellige sprog, så har huset også mange forskellige sprog, kan man sige sådan. Den kan have et aftryk af, kan man sige, det bliver kaldt spøgelser, det aftryk. Det vil sige, hvis du bruger et gammelt hus, så kan der være nogen, der har gået præcis kl. 4 om morgenen og går hen og laver deres morgenkaffe. Og nogle gange, så kan man se, at der er det her aftryk af et spøgelse, der kommer der kl. 4 om morgenen, og skal hen og lave sin kaffe. Ja. Et helt forkert sted i hus, fordi man er så vil at bygge huset om, og de står måske inde i stuen og laver kaffe. Ja. Altså, så det er en form for aftryk. Så er der det, der hedder afdøde. Dem, der går på den anden side, men ikke er kommet så langt videre. De er ikke gået op i lys endnu, eller har nogle beskeder. Ja. Så de kan jo florere rundt. Ja. Der er også dem, der hedder klæberen, som kan være et hjem, men har slæbt med hjem, der har lyst til at sådan suge energi. Hold da op. Eller der er rent feng shui-mæssigt, skal man også se på energierne. Ja. At der skal ryddes op i det. Hvis du ligger med din seng, og det er jo så faktisk sket for nylig her, hvis du ligger med din seng mod nord, hovedet mod nord, det er slet ikke godt i feng shui-verden. Nej. Altså den der helt forkert energimæssigt, det forstyrrer rigtig, rigtig meget. Din krop kommer ikke helt i ro. Det kan man så ændre på, enten ved at flytte sengen, eller begynde at energimæssigt ændre på energien der, og lægge krystaller eller lave røgelse. Men det gør også, at du skal holde det ved lige. Ja. Så det er jo de her ting, fordi nord flytter sig, ikke? Men energien kan så skrues op og ned for, når man laver de her ting.
Så jeg går ind og laver husrensninger. Hvordan gør du det så? Alt efter hvilket sted jeg er, så er det en røgelse, eller jeg kan bruge krystaller. Lydhealing, så har jeg sådan xylofon, eller så har jeg singing bowls med, og bruger som lydhealing. Ja. Fordi nogle hjørner skal der virkelig sådan ligesom rystes lidt i energien. Vibrationen derfra er med til ligesom ryste energien. Ja. Så går jeg også rundt med min egen energi, og så renser rummet, ligesom når jeg laver healing. Ja, og så mærker du det, så i hver ende rum, du kommer ind, så mærker du, hvor det er, der skal renses. Ja, eller tager en snak med de afdøde. Hvis der er afdøde der. Så eller dem, der ikke der har boet i huset før, men ikke ved, at de er klar over, at de er døde. Så tager han ligesom og fortæller dem, at det er faktisk dem, der er forstyrrende element i huset. Ja. Og inde burde gå mod lyset. Og nogle gange så er jeg nødt til at tage en lidt længere snak med dem, fordi der er med de afdøde. Med de afdøde, ja. Og forklare dem, at det skal gå mod lyset. Og bede dem til at fuck af. Den sidste episode var jo sådan set den her dame der. Jeg synes ikke om damen af huset. Hende der, den levende dame i huset. Hun synes ikke om hende, og hun prøvede at skubbe hende ned ad trapperne. Så den her en dame, der nu levende dame, hun har blevet skubbet et par gange, og forsøgt at blive skubbet ned ad trapperne, eller følt en virkelig tung energi, i hvert fald i hendes omklædningsrum. Og der måtte jeg jo ligesom sige, at det er på grund af hende her, der bor her, den tidligere ejer, og hun vil virkelig ikke have, at du er her, men de mænd må gerne være her. Så de må gerne, og hun vil gerne gøre dem uvenner, så hun har faktisk også gjort manden sådan lidt irriteret. På konen, så de skulle have nogen skænderier, fordi på den måde får man jo konen ud jo. Så det var sådan, det var meget smart, men nej. Og der måtte jeg jo ligesom sige, jamen det kan du ikke være bekendt, og have den her snak. Og det her, det kan man så sige, det er jo meget hokus pokus, men vi skal jo huske at se, at der er flere ting i den her verden, og det er så det, jeg arbejder med også i en husrensning, og så ligesom sende folk mod lyset og hjælpe dem på den måde. For de har også brug for hjælp. Men så, hvis folk ikke renser deres hus, kan de finde på at blive syg? Er det? Nej, det der tunge energier der er. Nå ja, de kan blive syge, når inden jeg kommer. Så er de syge. Altså nogen, det bliver konstant syge. Altså det er lidt ligesom at have skæmt svammehus hele tiden. Ja. Altså, det er ikke sundt. Nej. Og det kan også, altså det kan faktisk være en kombination af det hele. At der er skæmmesvamhus, der er afdøde kontakt, der er virkelig dårlige vibes. Forkert energi i huset. Og det som kan påvirke folk. Så jeg kan både komme ind og sige, du skal lige have tjekke det her hjørne, fordi der er noget, der ikke fungerer rigtigt i det her hjørne. Det føles som om, der er enten vandskade, eller der er et eller andet inde i væggen, skæmmesvamp. Der er noget, der ikke stemmer. Ja. Eller at ligesom at sige, jamen der er den her forbindelse til den åndelige verden, at der er nogen, der gerne vil tale med dig, eller nogen, der gerne vil af med dig, fordi du bor i deres hus. Altså lidt omvendt verden. Så når folk bliver syge, kan det skyldes det ene og det andet. Altså at de bliver forstyrret. Ja, så ved at de har dig til at rense det, eller både renser både hjemmet og personerne af hjemmet. Altså det gør jeg. Altså, det er jo lidt ligesom, det nytter ikke noget at gøre hovedren. Metaforisk hovedrengøring med Ajax over det hele, og vaske gulve, og så kommer ejeren af huset ind med mudderstøvler. Ja. Det nytter ikke noget, så plader de det hele til. Og præcis. Derfor renser jeg også dem, og der støvler, skal man sige sådan. Ja, og det er det, jeg mener, at på den måde så hjælper I dem, så det ikke bliver syg. Ja, og får bedre nattesøvn, og får mere ro. Mere energi og overskud. Det sidste sted, der jeg rensede, de boede lige ved siden af en sø, og dagen efter, så var der 5 frøer inde i deres hus. Så det var sådan helt, vi har fået masser af frøer inde i huset nu. Og det synes jeg var så smilte jeg, fordi jeg vidste jo godt, det var kun positiv energi, fordi frøerne følte sig trygge. Og så det var sådan, jeg skal lige huske at rense sig, altså sådan, at vi ikke behøver at få besøg af dyr, der føler sig trygge. Og jeg må jo selvfølgelig ind og google det, fordi jeg får jo, det er jo ikke lige det, jeg tænkte der, men så det betyder faktisk transformering. En ny begyndelse, transformering og god energi, sådan at de føler sig safe. Dejligt. Ja, og så var sådan, okay, tak.
Altså nu er frøerne selvfølgelig ude af det hele, at jeg har jo ligesom medfjern husrensning, kan også være det, når jeg sådan ligesom lavet sådan, okay, I må gerne være omkring, men I behøver ikke hoppe ind i huset. Men I skal ikke lige... Ja. Men det var også et tegn. Ja, at det er kommet ny energi. Ja, nemlig. Præcis. Det var lige præcis det. Jamen, jeg synes, det var mega dejligt at have dig her i dag, Sol. Og tusind tak, fordi du kom. Og tusind tak. Du havde lyst til at være med, og jeg synes, det er virkelig, virkelig spændende og meget nærværende at have dig her. Og i lige med. Tak. Tak, fordi du lytter med. Hvis samtalen har vægt noget i dig, nysgerrighed, genkendelse eller ro, så stol på det. Hvis episoden gav dig noget, må du meget gerne dele det med en, du tænker også kunne have glæde af den. Og hvis du er nysgerrig på mere, så følg med. Der kommer mange flere samtaler, hvor vi giver plads til det, kroppen prøver at fortælle os. Mit navn er Judy Jordi Solomon, og jeg arbejder med lydhealing og coaching. Pas godt på dig selv og på det, der kalder indifra. Vi lyttes ved, og lyt til kroppen. Den ved mere end vi tror.